Velkommen til Energiworkshoppen. En energiworkshop til dig derude, der ønsker at leve i et evigt godt flow med din energi. Det er en workshop, som kan give dig nogle små fine teknikker til at højne din energi og til at få en bedre forståelse af både den mentale, den fysiske, den åndelige og i den grad energien omkring dig også. Er det så vigtigt, at sjælen, din sjæl, får den optimale energi i din hverdag, for at du kan have et sundt helbred, kan have det rigtig rart, følelsesmæssigt og tankemæssigt, som i den grad kan udvikle og udvide din horisont til et handlekraftigt liv med det rette fokus i forhold til dine drømme og dine mål i din hverdag. Og så er det nogle gange det der for virkelig få råbt ud over havet, eller virkelig få noget energi igennem dit system, og have en fuldstændig frihed indeni, i den reneste, pureste energi. Så tag nu dine smukke energivinger, og flyv gennem livet på rigtig høj livsenergi. Vi ses i lyset.